Men det føles lidt, som om alting er ved at gå i opløsning. Håbløsheden, den har også ramt universiteterne, vidensinstitutionerne. Der ikke længere har plads til de moderne ideer. Men øh, ingen panik. En ny oplysningstid, den er på vej. Måske det er i samme oplysningsidealer, som vi også talt om i går, noget af det, som bibliotekerne er oprundet af. Det er vi i hvert fald nogen, der tror. Og det, jeg lige citerede, det var en anmeldelse af Tor Nørtranders nye bog. Øhm, ikke det med bibliotekerne, det er noget, jeg har skrevet ind i det. Men det her behov for oplysningstiden, øhm, det faldt jeg straks over. Så jeg er rigtig glad for, Tor, at du ville komme. Og fortælle om behovet for den her nye oplysningstid. De fleste af jer kender Tor Nørtranders, så jeg vil ikke lave en stor introduktion af dig, men du er, øh, du er en dansk faglitterær forfatter, og det skal man ikke forveksle med en populærvidenskabelig forfatter, fordi du tager nemlig et udgangspunkt i det faglitterære. Velkommen til Tor. Mange tak. Jeg synes jo, det er interessant, når man nu bliver inviteret til at komme her og tale, imod, øh, tale for oplysning og tale imod fake news og alt det her. Øh, I en forsamling af nogle af de mennesker, som spiller den allerstørste rolle i vores samfund for at øh, skabe oplysning og kæmpe imod fake news. Jeg så starter at kunne hjælpe mig med at synge en sang, der hedder Det, det er i dag et solskinsvær. det er jo fake. Så kan I så forsvare jer med, at første linje siger, at det er i dag et vær. Det er så til gengæld ikke news, men et udsagn uden informationsindhold. Så ligegyldigt, hvordan I prøver at komme rundt om den, så, så kikser det for jer, vil jeg sige. Men forhåbentlig kigger det ikke kun for jer, fordi det, som jeg gerne vil tale om i dag, det er den fuldstændig usædvanlige og enestående og fantastiske situation, som den her forsamling pludselig kan finde sig selv i, i disse dage, i disse uger, hvor der sker noget helt afgørende, både for mennesker, der arbejder med biblioteker, på, som arbejder og med folk, som arbejder med at lede eller styre eller bevilge til, til biblioteker, så sker der noget helt fantastisk lige præcis de her dage. Fordi nu har I fået chancen. I har fået en chance, som I ikke har haft før, og som måske heller ikke rigtig har været forstået før, og som nu betyder, at I har chancen for at være med til, at civilsamfundet, altså det som ikke er markedet, det som ikke er stat, at det skaber sin infrastruktur, sit netværk, sin måde at kommunikere med sig selv på, og at den skabelse af en ny infrastruktur betyder, at bibliotekerne kan få, hvis de vil, hvis de tør, en nøglerolle i fremtidens samfund. Og det er nyt i den forstand, at det kunne man ikke have sagt på den samme måde for bare nogle uger siden, og man kunne ikke engang have sagt det så klart for bare to dage siden. Fordi der sker ting hele tiden nu, som ændrer den betydning, I har, og som jeres virke og jeres liv har øh, for udviklingen af vores samfund. Hvis vi går bare to uger tilbage og ser på den københavnske presse, de københavnske medier, så var der en artikel af min gamle ven Henrik Føns, som mange vil huske for Harddisken, som han lavede et radioprogram i mange år på Danmarks Radio, som var øh, en af de bedste kilder til, hvad der rørte sig på den teknologiske front. Han skriver en artikel, som handler om, hvad skal der komme efter Facebook? Fordi mange jo er ved at delete deres Facebook, og mange er på vej ud af Facebook. Endnu flere, end der er på vej ud af Facebook, ville gerne være på vej ud af Facebook. Der er alle de her skandaler, der er alle de her problemer. Folk vil væk fra det. Og spørgsmålet er, hvad skal der så ske? Og det, som er interessant ved den her artikel fra den 31. marts, er, at Føns prøver at beskrive nogle mulige veje ud af det og peger på en række ting, som er meget specifikt danske eller nordiske, som handler om kooperativer, som handler om andelsbevægelse, som handler om en stærk public service kvalitet, som handler om en masse af de ting, som vi har opdyrket i de nordiske samfund, hvor han siger, vi har jo i virkeligheden kimen til det, som skal til, også på global plan, for at løse det her. Og hvis man skal svinge lidt med arme og ben og slå den større op end en føns selv gør det, så kan man sige, at Danmark har jo altid levet af, at vi havde et folk, der stillede urimelige krav til politikerne, og ville have hospitaler og vedvarende energi og forureningsbekæmpelse og alle mulige andre urimeligheder, som kostede mange penge, og som politikerne så nødtvunget øh, satte i gang i samfundet, hvilket førte til en kaskade af følgeindustrier, som gik ud og skabte apparater til de her forureningsbekæmpende eller hospitaliserende eller vedvarende energiagtige ting. Og når først den følgeindustri var opstået, så kunne den jo også blive en eksportindustri, der kunne eksportere det her til resten af verden, når resten af verdens befolkninger blev lige så kloge som, som den danske, og også ville have hospitaler og vindmøller, og hvad de nu ellers ville have. Så pointen er altså, at her er måske en mulighed for, at public service, og øh, som jeg her har understreget, som I kan se øh, i Henriks tekst. Bibliotekerne kommer til at spille en rolle, fordi vi skal have skabt en helt ny måde at skabe den infrastruktur, der gør, at folk kan tale sammen. Og det er interessant, at han siger sådan. At jeg vender tilbage til nogle andre, der siger det samme, og som har sagt det Føns. De kunne nok ikke læse dansk, så det er ikke sikkert, at det er hans inspiration, det gælder. Men det, der sker i de her dage, handler om, at det her bliver stadig mere aktuelt. Men jeg vil godt... Jeg vil godt først træde et langt skridt tilbage øh, til Singapore i 1949, fordi hele den udvikling, der sker nu, som er, er så afgørende for vores samfund og vores øh, udvikling, hele den øh, udvikling, kan man sige, starter på et bibliotek i Singapore i 1949, men vel at mærke et bibliotek i Singapore, som ikke var bygget endnu, og det er en del af grunden til, at det bliver så betydningsfuldt. Øh, et bibliotek, som... Øh, øh, blev besøgt af en fyr der hedder Derek de Sola Price, en amerikansk fysiker, som havde lyst til at blive historiker, fysikhistoriker. Han havde derfor taget job ved Raffles College i Singapore, det som i dag hedder University of Singapore, og ankom til et sted hvor der ikke rigtig var noget endnu. Der var ikke bygget for eksempel et bibliotek, der var et bibliotek under opbygning, men da de havde rigelige midler i Singapore, så havde de for eksempel bestilt nogle tidsskrifter som havde særlig interesse for Derek de Soler Price. Man havde nemlig bestilt til det ufærdige bibliotek det tidsskrift, som er det ældste og det fineste og det mest tidsomfattende tidsskrift overhovedet, Philosophical Transactions of the Royal Society of London, hvor den engelske tradition for scientific journals blev skabt. Og man havde skaffet næsten 300 års udgave af det her tidsskrift, indbundet i fint kalveskind, Øh, og problemet var bare, at man ikke havde nogen bygning at stille dem i. Øh, og hvad skulle man så gøre? Og så sagde unge Derek de Price, jeg vil gerne være videnskabshistoriker, skal jeg ikke tage dem med hjem i mit soveværelse? Det er så at sige et moderne videnskabsfødsel, han tog med øh, i seng der, øh, og stablede dem op øh, i sit soveværelse, sådan at han lagde en bunke for hvert år 10 i de her knap 300. Og det har han siden beskrevet, at, at, han, at han lagde dem op her i, i, i de her smukke bind. Uh, og hans mission var at læse dem fra cover til cover. Og det gjorde han, siger han, i løbet af et år. Det svarer lidt til en bondemand, der vil være landbrugssociolog, og derfor starter med at læse øh, uh, brosyrer for meget tærskere, øh, i, i et helt år. Altså det er sådan en underlig måde, og øh, førvidenskabelig måde at drive historisk forskning på, at man bare læser alle kilderne. Men det gjorde han så, og det blev han glad for. Men han blev mest af alt glad for det, fordi han gjorde en, en jagttagelse, nemlig at når han stablede alle de her en bundne bøger op øh, langs væggen i sit tårværelse, så dannede der sig et meget, meget fint mønster, som så cirka sådan der ud. De første år var der ikke så mange tidsskrifter, der udkom. De var ikke så tykke, dem, der udkom. Men efterhånden som tiden gik fremad, så år 10 for år 10, så fordobledes hele tiden omfanget af artikler i den her fine uh, journal. Og han indså, at der var åbenbart noget, der mindede om en lovmæssighed, som jo springer i øjnene på en fysiker. Det her er en eksponentialkurve. I kender den fra vækst i uh, olieforbrug og telefonforbrug og teenagers pengeforbrug og alt muligt andet, at... Han ser den her kurve, og så tænker han, at det, det var egentlig underligt, at, at den gør sig gældende her. Og så går han ud og kigger på en masse andre tidsskrifter, øh, og, og måler, hvordan har deres akkumulering af sidetal set ud igennem tiden. Og det viser sig, at overalt, hvor han kigger, så er det den samme eksponentielle kurve. Det her er antallet af fysik abstracts, øh, og I kan se, at kurven er endda så robust, at den overlever to verdenskrige. De to verdenskrige laver et fint lille bump. Kan jeg ja, jeg kan læse her. Jeg siger, der har vi første verdenskrig, der har vi anden verdenskrig. Ikke fordi at man forskede mindre, men fordi at man holdt kæft med, hvad man forskede i. Så man ikke offentliggjorde det, men altså selv verdenskrig kan ikke hyle den her eksponentialvækst ud af, øh, ud af det. Øh, det er en enorm robust egenskab ved videnskab øh, og videnskabens litteratur, at den vokser på den her måde, som han beskrev i en bog, der hedder Little Science, Big Science fra 1965, som er en, en pragtfuld lille forklaring på, hvordan videnskabshistorien kan forstås i det lys, at det vokser eksponentielt. Og det, det er der jo mange ting, der gør i samfundet, som sagt. Men videnskabens fordoblingstid, altså raten på den her eksponentielle vækstkurve, er hurtigere end stort set nogen anden ting i samfundet, inklusive det, den økonomiske vækst, eller størrelsen på fysikernes acceleratorer, eller hvad som helst andet, forskellen mellem rig og fattig. Der er ikke noget, der vokser så hurtigt, som øh, videnskaben gør i den her fase af historien. Han viser også selvfølgelig, at der er jo grænser for vækst. På et eller andet tidspunkt, så når den her eksponentielle vækst, som man er inde i, den vil jo nå et mætningspunkt, og så kommer der en, en eller anden form for, for udglatning. Det punkt nådes reelt i 80'erne. Og det, der var problemet ved sådan et punkt, er, at en eksponentiel vækst, den bestemmes så at sige indenfra. Hver forsker eller hver bibliotekar ansætter sine to mest kvikke elever. Og de ansætter så i hver især to mest kvikke elever osv. Og, og på den måde får man en, en fordobling med en eller anden form for generationsrate. Så, så det, det styres indefra, men så snart man begynder at begrænse væksten i sådan et eksponentielt system, så skal det styres udefra. Så kommer de der kulturpolitikere og videnskabspolitikere og alle mulige andre typer på banen, og skal begynde at have indflydelse på, hvad der skal ske. Og hver professor kan ikke bare love sine kvikke elever, at de også bliver professorer, fordi der vil være dobbelt så mange professorer om 15 år, som der er i dag så kommer der pludselig kommittéer og alt det her, som vi kender alt for godt på banen. Så overgangen fra den eksponentielle vækst øh, til den, øh, den ikke-eksponentielle vækst er en meget dramatisk begivenhed, der udspiller sig i løbet af 80'erne inden for videnskab. Men det, som er interessant, er, at, at, at i kraft af det, han havde opdaget i sin så begynder Solar Price ligesom at tænke på videnskaben som et sociologisk objekt, som et objekt, man kan studere kvantitativt. Og der breder sig en forståelse af, at man for eksempel kan begynde at måle, hvordan forskere citerer hinanden, og det fører til Science Citation Index, som Eugene Garfield skaber i løbet af 60'erne, som er et gigantisk værk på papir, hvor man kan slå op, hvem der har citeret en bestemt artikel. Og det er et fantastisk redskab, som jeg personligt brugte enormt meget på på, på UB2, på Universitetsbibliotekets naturvidenskabelige og afdeling på Nørre Allé, hvor man kunne slå op i de der meget, meget tykke bøger, det krævede ligesom fysisk arbejde at følge et eller andet. Og det var meget interessant i dag, at det hele jo på, på digital form. Men det spillede en enorm rolle for videnskabssociologien, at man kunne studere for eksempel, at antallet af, af, af papers, antallet af afhandlinger, der blev citeret én gang, var stort. Det var tre fjerdedel af dem. Dem, der blev citeret 15 gange, det var eller 20 gange, det var en meget, meget lille del. Så efterhånden, som øh, man bevæger sig ud af antallet af citeringer, så er det meget, meget færre artikler. Det vil sige, det er meget få artikler, der får alle citeringerne. Alle vil gerne citere Einstein, men ikke, ikke en eller anden, man ikke ved, hvem er. Så man kunne studere de her mønstre, og det var vigtigt, fordi at man så fik øje på noget, som er meget, meget vigtigt for det moderne samfund, selvom man ikke tænker på det sådan og tænkte på det sådan dengang. Nemlig, at man indså, at anerkendelsen forsker til forsker blev udtrykt ved, at man citerede hinandens arbejde. Altså, respekten eller anerkendelsen lå i, at man brugte hinandens arbejde. Og der var nogle sociologer, brødrene Cole og Cole, som viste i 73, at antallet af citationer, antallet af gange, man citerer en bestemt forskers artikel, faktisk er proportionalt med alle mulige andre mål for, om folk er gode eller dårlige, altså hvad, hvad folk siger om dem, hvad kollegerne mener om. Så anerkendelse gennem citation er altså lige pludselig et mål, vi har for, hvordan øh, hele forskersamfundet anser en bestemt forsker. For det er, Så er det ikke et spørgsmål om, hvad de kloge mænd i komiteerne og kulturpolitikerne og videnskabspolitikerne synes, så er det folk på gulvet, der laver hårdt arbejde, som det her kommer til at handle om. Og det bliver så udtrykt i en sociologisk lovmæssighed, øh, som bliver formuleret af Warren Hackstrom tilbage i midten af 60'erne, nemlig at det, som er logikken i forskersamfundet, er, at man kommer med noget ny erkendelse, så får man anerkendelse tilbage for det, man har gjort. Anerkendelsen kan så veksles til stillinger eller til bevillinger eller til alle mulige andre ting. Men man kan ikke komme direkte ind med nogle penge i hånden og få, øh, få anerkendelse. Anerkendelsen er i det klassiske system vejen til alle ressourcer. Det vil sige, at det er en form for gaveøkonomi, hvor man giver noget ny viden, og så får man noget anerkendelse. Man kan ikke købe sig til det. Det er meget forskelligt fra varebyttet. Giftgiving uh, gift giving as altså an organizing principle in, in, science, kalder ham her Hackstrom det. Og gift giving er noget, som på det tidspunkt inden for de blødere samfundsvidenskaber er en stor ting. Uh, og det skyldes en bog, publiceret i 1924 i, i Paris, uh, af Marcel Maus. Antropologerne i Danmark insisterer på at kalde ham Marcel Maus, fordi de ikke ved, at han er opvokset i den del af Frankrig, hvor man taler tysk. Men altså, anyway, same guy, og han også findes på dansk, og der kan vi jo så kalde ham Maus. Uh, det må være mere dansk. Gaven hedder bogen, den er udkommet flere gange på dansk, og det er et essay, hvor han beskriver, hvad det vil sige at have gaven som omdrejningspunkt i et simpelt, øh, et, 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 et simpelt system, der kan holde et samfund ved lige af det, som man dengang kaldte en primitiv kultur, altså en ikke-vestlig, ikke-markedsbaseret form for samfund. Og det, der er hele hans pointe, er med et ord fra, fra Polynesien, er ordet hav, gavens ånd, Hvis man giver en gave til nogen, så vil man gerne have det øh, den ånd, som fylder med gaven igen. Det kan man kun få ved at få en gave den anden vej. Man kan ikke få det ved at få penge for den. Der består så sin relation, nogen har givet noget til en anden, som først er afsluttet når den anden har givet noget tilbage. Man har ikke en en færdig øh, afsluttet transaktion, som man har i varebyttet, hvor man betaler for varen, og så skylder man ikke hinanden noget, medmindre der er stillet garanti, og den virker jo så bekendt alligevel ikke. Så, så der er man ligesom færdig med hinanden, når man har handlet. Uh, I gaverelationen bliver man ved med at have en relation, fordi det ikke er afsluttet i selve akten, men skal efterfølges af en anden akt. Og derfor er pointen, at i de her såkaldte primitive samfund, der bygger gaverelationer op, sådan at de skaber relationer mellem mennesker. Og så vil jeg sige, at det er jo fint med dig, men, men, men helt ærligt, altså vi lever jo i en markedsøkonomi. Gør vi nu også det, i virkeligheden lever vi i en markedsøkonomi med nogle meget, meget store lommer af gaveøkonomi. Steder, hvor vi aldrig får penge for det, vi gør, hvor vi giver hinanden i forventning om at få igen. Øh, det sker jo i familier, det er kun teenager, man betaler for at rydde op på deres værelse. Ellers forventes det jo, at, at når jeg serverer middagsmad til min familie, så, så har jeg ikke mobile pay fremme. Øh, og, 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 det der med, at nogen skal betale med støvsugning for, for bestemte ydelser, det har jeg jo ikke noget på sig. Øh, så, så, så grundlæggende er der ingen, der er ingen markeds- eller pengeøkonomi i familierne. Der er det heller ikke mellem naboer, der hjælper man hinanden, og staten står og rømmer sig og siger sort arbejde. Vi har et netværk, kan der stave til der, øh, som, som det er et nyt ord, men det er måske ikke noget helt tosset ord. Øh, som, øh, vi har et netværk, hvor man hjælper hinanden. Vi har kolleger, som hjælper hinanden, også for, også for tværs af virksomheder, og vi har det der farlige begreb sort arbejde. Nu er vi i Jylland, og der har man jo ikke hørt om begrebet, men over i København, der er meget sådan, at man ikke betaler moms. Så i virkeligheden lever vi jo, hvis vi ser på vores samfundsoverflade, meget mere en gaveøkonomi end i en markedsøkonomi. Hvorfor det er interessant for os? Det er interessant, fordi at gaveøkonomien er det bærende princip bag det, der sker med vores teknologi i verden i dag. Og dermed også, hvordan vi kan reagere på det. Nu vil jeg gerne hoppe tilbage til Santa Monica, Kalifornien. Det er nede ved Los Angeles, der lå en tænketank i 50'erne, som hedder Rand Corporation, den ligger derindu. der endnu. Der blev ansat en ung, uh, bright ingeniør, der hedder Paul Barron, og han fik at vide, fordi Rang Corporation fik penge for det amerikanske luftvåben, så de havde masser af penge, og han fik at vide, at du skal bare arbejde med det, du synes er det vigtigste i hele verden. Og så sagde han, hmm, jeg tror, jeg vil arbejde med risiko for, at risikoen for, at en atomkrig bryder ud på grund af en fejltagelse baseret på de kommunikationssystemer, der dominerer militæret i USA og USSR. Og det, så satte han sig ned og studerede øh, de her kommunikationsnetværk, og det han nåede frem til, det var jo, at alle netværk på det tidspunkt var centraliseret. Øh, der var, øh, i, i, hvis I kan huske telefoni i gamle dage, så sad man hernede og skulle ringe til slagteren heroppe, og så gik man igennem centralen, som sagde Asta, eller Øbro, eller Fasan, eller hvad hun sagde. Og så sagde man, vil du give mig slagteren? Så sagde hun, nej, han er på toilettet. Øh, og på den måde var det som ligesom, alt skulle igennem hende der, telefondamen, for man kom nogle vegne. Og hvis hun selv var på toilettet, kunne folk bare ikke snakke sammen. Øh, men det er meget sårbart i atomvåbens tiden, i atomvåbnenes æra, fordi alle strategiske analyser viser, at det første, man gør, når man, har, når man først begynder at fyre med atomvåben, er, at man skyder det der punkt væk hos fjenden, så han ikke kan kommunikere. Og det er det, som gør, er vildt ustabil, fordi alle de generaler, der sidder herude, de er meget bange for tjenesteforsømmelsesanklager. Så de fyrer jo, når de ikke kan snakke med centrum, så fyrer de deres bomber af i en helvedes fart, og så, woof, så går der 20 minutter, og så er civilisationen udslettet. Det synes Berman var lidt risikabelt. Så han foreslår, at man opfandt en anden form for kommunikationsnetværk, der, hvor det hele var distribueret ud i sådan et ikke-hierarkisk net, hvor alle punkter kunne tale med hinanden. Fordi sagde han, det vil være meget mere robust. Det er ligesom centralnervesystemet, levende væsener. Man kan godt udslætte en del, men det hele virker stadigvæk. Og han sagde, kunne vi, uh, kun vi ikke prøve at bygge sådan et netværk? Og så gik han til AT&T, det amerikanske telefonselskab, og de sagde, nej, uh, fordi vi har jo nogle kårekabler liggende, og dem skal vi tjene penge på, og hvis du kommer med det der, så ødelægges vores forretningsmodel, så det kan der overhovedet ikke blive tale om. Og Barron kæmpede i overvist for at få nogen til at tage det her alvorligt, og til sidst var det selvfølgelig militæret, der tog det alvorligt, og indså, at det her var en skidegod idé. Her har jeg rentegnet hans, hans princip, sådan så man kan se, at øh, det er de samme punkter, der bare er forbundet på forskellige måder. Og den her måde herover vil være ekstremt meget mere robust over for forstyrrelser. Så det amerikanske militær kan godt se, at det der med at forlade en hovedkvartermodel, hvor det hele skal igennem, det er en rigtig god militærstrategisk ting at gøre, fordi når det hele er nedefra og op, så bliver det mere robust, og derfor opfinder man det, der hedder arpa som så i 69 og som så i løbet af 70'erne bliver til internettet, som altså alt sammen handler om at få en decentral kommunikationsstruktur, fordi der er noget, der hedder atombomber. Det bliver så øh, vel at mærke noget, der opstår uden for markedsøkonomien. Militæret har jo ikke en markedsøkonomi internt, de har en gaveøkonomi internt, hvor de betaler 880.000 dollars for en nødtræk, det er jo dokumenteret mange gange. Det er fuldstændig uden for en normal form for kontrol, og jeg skal ikke nævne nogen danske kulturinstitutioner i den sammenhæng, men bare sige, at militæret er sociologisk set en gaveøkonomi, ligesom akademia er det. Og det er også præcis de to steder, det her opstår. På CERN, som er et atomforskningscenter på grænsen mellem Frankrig og, Schweiz nede ved Genève, opfinder Tim berners lige så en del år senere i 90'erne det vi kalder World Wide Web, ved at forene nogle, nogle teknologier, hypertext og, og det her fysiske internet, som Barron har fundet på, øh, til, til det, som jo så har forandret verden. Og det er jo vel at mærke, særlig, der, der var vi civile, det er klart, man driver øh, atom, øh, højenergi, atomfysik, fordi man tænker, der kunne jo være en bombe i skidtet, men formelt set er det jo øh, ikke, ikke af militære grunde, at politikerne giver penge til det her, men, men af civile grunde. Så det civile spiller en rolle her for udviklingen af det her, og så får vi i slutningen af 90'erne, lige inden bibliometrien og bibliotekerne kommer på banen igen, så får vi så et skyvær, et snevær af søgemaskiner. I kan måske huske nogle af dem. Yahoo findes på en måde endnu. Altså Vista, Lycos, I kan ikke huske dem. Uh, I kan godt huske dem. I prøvede dem også dengang. Man søgte på Avocado, og så fik man 7341 svar på Avocado. Og så sad man lidt og klød sig i nakken og sagde, at jeg skal være færdig med min salat om 12 minutter. Hvordan skal jeg finde ud af, hvorfor en af de her 7349 links til avocado, jeg skal bruge? Der var et enormt antal hits, der var det enormt øh, stort gevinst, kan man sige, men der var ikke noget mønster i det, øh, og det, var, det voksede bare fra år til år. Mens man vendte ryggen til at lade sin avocado uden vejledning fra internettet, så vendte man tilbage en uge efter, og så var der dobbelt så mange hits på avocado. Så hvad skulle man egentlig gøre? Det var, det var udfordringen dengang. Og det er der, hvor vi kommer tilbage til, til Singapore. Men for at komme det, så skal vi først til Palo Alto. Der er vi altså igen i Kalifornien. Vi er længere syd for San Francisco. vi er i nærheden af Stanford Universitet, eller vi er på Stanford Universitet, hvor der er to glade drenge her. Sergey Brin og Larry Page, som begge to er studerende på Stanfords computer science afdeling, som får en idé, som er meget, meget enkel, nemlig at tage den sociologi, der er udviklet omkring linkstrukturen, eller henvisningsstrukturen, citationsstrukturen i den videnskabelige litteratur, og applicere den på internettet. Som I kan se, så skriver de selv i deres oprindelige artikel, som aldrig blev publiceret på, på pæn måde, men altid kun var sådan et dokument, man kunne hente på nettet, men den her udmærkede artikel, som, som intellektuelt set er en enormt velfungerende artikel, øh, om, om, om det her store... Øh, store netværksanatomi, der skriver de, at den akademiske citation øh, bliver anvendt på nettet. Så de gør simpelthen det, at de tager hele den her videnskabssociologiske tradition, og så siger de, kan vi ikke bruge den til at finde ud af, hvorfor en af de der avocadosider, ham der øh, støjeren i Danmark skal have? Kan vi, ikke, kan vi ikke hjælpe på den måde? Kan vi ikke skabe en søgemekanisme, som kan det der? Og det man så gør, er, at man siger, jo, det kan vi. Vi laver en gigantisk graf, som matematikerne kalder det, altså en meget stor netværksstruktur. Og så måler vi simpelthen ligesom man gør i bibliometri, ligesom man gør i studiet af den videnskabelige litteratur, så siger vi, hvor mange links peger på en bestemt side, det må jo vise, at den er en særlig interessant. Hvis mange har brugt eller, eller peger på en side, så er den mere interessant. Det er fuldstændig det samme, som man gør i den videnskabelige litteratur. Og så laver man en algoritme, der hedder PageRank, som, som, handler om det her. Og det vil altså sige, at man benytter den samme form for hvad skal vi kalde det, hemmelig demokratisk afstemning blandt alle brugerne til at pege ud, hvad der er relevant. Og det er så det, som øh, blev grunden til, at Google, øh, som det jo hedder, øh, øh, som er bygger på det her, øh, hvor man bruger antal citationer og antal links, at Google øh, slog alle de andre søgemaskiner af, af banen, og øh, oplevedes for 20 år siden som en fantastisk berigelse af vores liv, eller små 20 år siden, som en fantastisk berigelse af vores liv, som gjorde, at vi kunne finde alle mulige underlige opskrifter på ikke bare Avocado, men også Guacamole og hvad vi nu ellers skulle efter, efter øh, hurtigt og effektivt. Så det var fantastisk, det der skete, og de lavede så, de havde ingen forretningsmodel, da de startede deres firma, men de, havde en meget, de fik meget hurtigt en meget meget god idé, nemlig at lave en meget intelligent form for annoncering, som handlede om, at hvis folk havde let efter noget, advokatur for eksempel så var de måske også interesseret i at få henvisninger til nogen, der forhandlede avokadoer, og dem, der forhandlede avokadoer, kunne så sige, jeg vil gerne betale 12 øre, hvis han klikker på min henvisning til min avokadoforretning. Ham der, som vi ved er interesseret i avokadoer. Og det vil sige, at man havde en helt ny intelligent måde at organisere markedsføring på, som ikke var det der massemediehejs med, at vi alle sammen skulle have råbt det i hovedet hver morgen, hvor man kunne købe avokadoer, selvom vi aldeles ikke havde tænkt os at købe det. Men først, når vi viste interesse for avokadoer, så kunne vi få den der. Og det var en helt anden måde at organisere tingene på, det viste sig at være en sindssygt effektiv forretningsmodel. Og det skabte jo en helt anden måde at gå til organisering af viden på, i stedet for taksonomisk indretning, hvor man puttede alting i jury-systemer og ordnede dem i kategorier, så kunne man lave sådan en, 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 en brugergenereret form for ordning, når man vidste, hvad det var, man ville hente til. Så det, der sker, er, at gaveøkonomien i virkeligheden, Europa-markedsøkonomien, Googles øh, direktør Erik Schmidt, går ud og siger, i virkeligheden er vores formål, at vi vil, vi vil formidle en, øh, en mængde af handel, der svarer til det globale bruttonationalprodukt. Altså, Google vil formidle hele verdens økonomi. Det er deres ambition. Det er stadigvæk deres ambition. Da han sagde det for 10 år siden, var der ikke mange, der tog ham alvorligt. Det er der virkelig mange, der gør i dag. Øh, og øh, jeg besøgte Googles hovedkvarter for efterhånden 15 år siden, og jeg kan huske, at der var mange tegninger over på væggene, hvor medarbejderne gjorde grin med de ambitiøse planer. En var for eksempel at sætte et meget, meget stort spejl op bag ved jorden i forhold til solen, sådan at man fik lavet nat om til dag, fik sollys på dagsiden, så so people can Google more. Altså man ville lave om på nat og dag for at få folk til at Google mere. Det var selvfølgelig en viddighed, men, men måske begynder vi nu langsomt at indse, at så meget en viddighed var det egentlig heller ikke. Fordi der skete noget andet, også i Palo Alto, også på Stanford, men allerede i 1990. Og det var Brian Arthur, en irsk født uh, ingeniør og økonom, som er kendt fra Santa Fe Instituttet og mange andre steder. En humoristisk mand. Han offentliggjorde en artikel, blandt andet i Scientific American, men også i mere respekterede økonomjournals hvor han viste, at de nye digitale teknologier havde det, der hedder increasing returns. Det vil sige, den første, som sætter sig på et område, vinder hele svinderiet. Og det handler jo om, at normalt, hvis man driver guldminer, så er der faldende nytte, faldende udbytte. Når man efterhånden når ned i de tynde dele af guldåren, så bliver det dyrere og dyrere at udvinde guld. Og det vil sige, at nytteværdien af ens guldmine falder, jo mere man producerer. Det er lige omvendt med digitale produkter. Jo flere brugere Google har, jo bedre bliver deres service og, det vil, og, og jo bedre bliver deres mulighed for at tjene penge på det. Og det vil sige, at det bliver sådan en selvforstærkende snibboldeffekt, sådan en, en positiv feedback, som gør, at dem, som kommer først ind i det her, de kommer til at dominere fuldstændig. Og det er jo det, der er sket. Brian Lars har fået fuldstændig ret. Og han er, han er stadigvæk sur, fortalte han mig over, at Google kun har givet ham en computer som præmie for, at han forudså hvor rig det ville blive. Han, de kunne godt have givet ham nogle aktier, sagde han, og jeg sagde, at det havde ikke været passende for en akademiker af din standard, at få aktier i et firma, som du havde forudset ville blive meget rigt. Men, men han er mucken over, at han kun fik en computer. Men, men det er jo sådan set lige meget, fordi det, som er vigtigt for os andre, uanset om Brian er ked af det eller ej, det er jo, at den her increasing returns-lovmæssighed er dagens dominerende lovmæssighed. Dem, der kommer først, vinder, og de vinder alt. Det endte, som vi har set de nye monopoler, vi har Google, vi har Amazon, de er meget forskellige, men de er alligevel beslægtede. Det er samme mekanismer, Google, Amazon, Apple, Facebook. Jeg elsker dem alle sammen, undtagen Facebook, som jeg aldrig rigtig har brugt dem om, fordi de ville eje mine data, det sagde de helt fra start. Men de andre elsker jeg bruger og betaler mange penge til og, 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 og udnytter på alle mulige forskellige måder, og var henrygt over det originale, da de startede. Men nu er det klart, nu kommer den der lovmæssighed, pludselig så dominerer de hele svenneriet, og er det nu også godt? Kan det nu gå? Og så kan vi så gå videre til denne uge, så kan vi tage til Washington, og så kan vi se, at her sidder Mr. Mark Zuckerberg til høring i den amerikanske kongres. Han ligner en, jeg ved ikke hvad han ligner, men det, det ser ikke ud som om det er sjovt at være ham. Han skal forklare de her bedsteforældre, gamle politikere, hvad fanden der foregår i hans virksomhed, og som en førende kritiker og analytiker af hele det her område sagde i New York i den her uge på CNN, den trygte del af CNN, Douglas Roscoff, som er professor i medievidenskab i New York, og som for City College, og som i mange år har været en kritiker af det, der foregik, og en meget vidende kritiker af det, der foregik på internettet. Han siger, at vi er nødt til at indse, at den her mand ved ikke, hvad han snakker om. Han forstår heller ikke sin egen virksomhed. Der er kun én måde at løse det her på, og det er ved at lave et alternativ til Facebook, som sætter brugerne i centrum. Det var det samme Henrik Føns foreslog, øh, men øh, her kommer der altså fra en meget indflydelsesrig herre i forgårs øh, i USA, det eneste virkelige svar, og det synes jo fuldstændig utænkeligt, det er at bygge et alternativt netværk, som har en anden finansieringsmodel. Det kan være en public utility, det kan være sådan en eller anden form for offentlig infrastruktur, som er fælles på en eller anden måde. Det kan være en, et, et ikke-profit-foretagende, det kan være en betalt service. Det ved Roskoff ikke, det er der ingen af os, der ved. Men det skal ske, og det skal ske snart, fordi Facebook crasher om få år, når folk ikke vil være med mere. Lige nu kan vi slet ikke forestille os verden uden Facebook, men det er jo ikke så mange år siden, vi levede i en verden uden Facebook. Og der, vi bliver nødt til at tage magt selv hvis vi får det her til at, lykkes. Vi bliver nødt til at gøre noget selv. Og lige nu virker det, som Roscoff skriver, fuldstændig utænkeligt, men det er det ikke om to år. Og den strategiske ressource, vi har i vores form for samfund, er public service, er biblioteker, er som Føns gør opmærksom på. Han er også så høflig, så han nævner at det er Nu ved jeg, at Christian Nissen er her, så I får sikkert pæne ting at høre om det er historie. Henrik Føns er tidligere medarbejder der. Jeg hæfter mig mere ved, at han nævner bibliotekerne, fordi det er for mig at se en langt mere strategisk ressource i den her sammenhæng. Men I er til gengæld afgørende for det danske civilsamfunds fremtid. Det er helt afgørende, at I forstår, at nu er det altså slut med at holde frikvarteret. Nu skal I på arbejde og skabe et bedre samfund. Nu er der virkelig brug for jer, og det håber jeg også dem, som giver jer penge, forstår. Lad os så lige se, hvad det er for en scene, I træder ind på. En scene, som man kan udtrykke på den her måde, verden 2017, eller 18, for det, så skyld, men, men det her er nogle ting, som jeg har formuleret i 2017, med nogle typer formuleringer, så derfor siger jeg verden 2017. Det var jo så en tid præget af opløsninger. Nu vil I bemærke, at jeg har skiftet skrift på mine, på mine slides. Det er der en grund til, som vi vil opdage lige om lidt. Det her er en, er en courier, hvis nogen kan huske IBM's kuglehuskogemaskiner. Det er en monospatieret skrift det er en skrift, hvor alle bogstaverne har lige stor afstand mellem hinanden. Det er gået helt om men det er nyttigt for det, jeg vil gøre nu. Vi har en opløsningstid, som er præget af, det er ikke bare Trump og Brexit og almindelig modløshed, og så kan det være det samme, og det hele går af helvede til, og fake news, og folk sidder på dage og søger sanger, om, at solen skinner, og alt sådan noget, som, som ligesom er total opløsning for at være sandhedsbegreb som foregår. Det er en form for, kan man sige, en diagnose på en samtid, hvor vi alle sammen er tilbøjelige til at hænge lidt med næbbet. og synes, at jamen, alt det der med sammenhæng og demokrati og inklusion og sådan det forsvinder. Det hele går i opløsning. Og her har I så forklaringen på, øh, på den øh, monospatierede skrift. Øh, jeg ved ikke, om den her også kan bakke, det kan den ikke, men altså oplysning øh, er jo så svaret på opløsning, og vi skifter kun et bogstav ud. Oplysning handler om, at hvis... De vælger en præsident i USA, på trods af, at han har en rundt og sagt, I grab them by the pussy, øh, og forklaret, at hvis man er rig og berømt nok, så kan man bare tage damerne i skridtet uden at de piver. Øh, hvis, hvis de vælger sådan en præsident i USA, så er der jo kun et, som, og, som fører sig frem på Twitter, som I ved, bruger de sociale medier på en gade måde, så er der kun én ting at gøre, det er, at vi andre også bruger de sociale medier på, på en begavet måde, og for eksempel skaber en MeToo-bevægelse, som i løbet af ingen tid fuldstændig ændrer landskabet for, hvem man må rende rundt og tage i skridtet. Ikke længere medlemmer af det modsatte køn, og det er også ret upassende for medlemmer af det samme køn, så man skal bare holde op med at tage folk i skridtet. Det gik jo meget hurtigt at komme fra den opløsning til den oplysning. Og sådan er det bare hele vejen igennem at der er en kur, som består i at bruge nogle af de her fantastiske virkemidler på en anden måde. Og i stedet for at pive over, som vi alle sammen er tilbøjelige til, ikke mindst jeg selv, i de her år, og sige, at vi er objekter for det onde, de andre er vemmelige ved os, de ødelægger vores liv, de er dumme. Så i stedet for at være objekter for det onde og se sig selv som genstand for forfaldet, så siger jeg, at jeg er subjekt for det gode. Jeg vil skabe det gode, jeg vil skabe en bedre verden, jeg vil gøre mit, og så vil jeg sige, at det var der ud med naivt. Jamen det er nu også et spørgsmål om det er så naivt igen. Og for at, at, at diskutere det, så vil jeg gerne på det sidste tidsrejse her til Königsberg ved det baltiske hav, eller ved Baltikum, i, i det som i dag er Polen, eller rettere, det er faktisk Rusland i dag, Kaliningrad hedder det, det er en flådebase. Det var engang en stolt by i Preussen i det nordlige Tyskland, som havde en, en vis akademisk og forretningsmæssig aktivitet, og der boede en mand, der hed Manuel Kant, som levede fra 1724 til 1804, og som er den vigtigste filosof i moderne tid. Immanuel Kant her var en lille mand på 157 cm, som var så regelmæssig i sin livsførelse, at naboerne angiveligt stillede deres uger efter, hvornår han gik aftentur. Det passer ikke. Det var hans ven, Joseph Green, en engelsk forretningsmand, som var så nøjagtig, men Kant var næsten lige så kedelig. Og alligevel så lykkedes den her mand fuldstændig at revolutionere vores verdensbillede ved at skabe en hel masse ting, blandt andet ideen om oplysning, som han der i 84, 1784 beskriver som det, at vi skal lære at tænke selv. Og siden tilføjer han at tænke på andre. Og tænke ikke tænke selv, det er selvfølgelig sådan noget med religion og overlevede sandheder fra, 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 ældre og kultur osv. Og Men hans pointe var, at vi skal tænke selv. Vi skal selv træde ind og være subjekter i verden. Det er jo så cirka det, omtrent det modsatte af sociale medier i dag, i sociale medier i dag tænker alle ikke på andre, men på sig selv. Og de tænker jo egentlig ikke, de liker bare det, de andre har tænkt, og de har heller ikke tænkt noget. Så alle liker bare det, de andre har liket. Og hvis man viser noget frem selv, så er det en selv, det handler om, og ens billeder. Så man kan sige, at sociale medier er modsat Kant, hvor Kant siger, tænk selv og tænk på de andre. Så siger sociale medier, at man skal tænke på sig selv og tænke som de andre. Kants grundidé var, at, at hvis man sagde, at menneskets autonomi, menneskets frihed, er det grundlæggende kvalitet i tilværelsen, så fører det automatisk til en etisk holdning. Nemlig den etiske holdning, at man ikke må undergrave sin egen frihed. Og man undergraver sin egen frihed, hvis man handler på en sådan måde, at andre ikke kan handle på den samme måde, uden at ødelægge det for en selv. Det er det, han kalder det kategoriske imperativ. Det lyder helt enormt indviklet, det er det slet ikke. Det er en meget enkel idé om, at hvis jeg lyver, og tænker på mig selv som en, der gør det, som alle andre burde gøre i min situation. Så alle løgn. Så kunne man jo ikke lyve, for så var der ingen, der fortalte sandheden, så var der ingen, der ville tro på min løgn. Så det vil jeg sige, at, at vi er ude i noget med, at man, øh, man skal handle på en sådan måde, at man kunne ønske, at alle andre også handle på samme måde. Og hvis man ikke gør det øh, og handler universelt i den forstand, så ødelægger man sin egen frihed, fordi man øh, hvis man finder sig igennem og tænker på, at sådan her kunne andre også gøre så kan man hurtigt se, at hvis alle ligesom stjal og alle løg og så, videre, så, så kunne jeg jo ikke stjæle og lyve, så var der ingen, der stolede på hinanden. Så det der med at tænke, jeg kan godt lige snyde lidt på vægten, den holder ikke. Mens glæden og gløden ved faktisk ikke at snyde på vægten, men at gøre noget ordentligt, den holder. Og det, som så er Kants pointe, er, at vi gør hele tiden ting, som i moderne sprog vil være, for eksempel, at vi, at vi går til afstemning, vi går til folketingsvalg, selvom omkostningen for os hver især individuelt er meget, meget lille, eller er meget, meget stor, det regner osv., men, men effekten af det, vi gør, er meget, meget lille. Alligevel går vi hen og stemmer. Økonomerne vil sige, at det skulle vi ikke gøre, fordi øh, vores omkostning ved at stemme er for stor i forhold til gevinsten ved det. Det betyder jo ikke ret meget, hvem vi stemmer på. Der er en million andre, der stemmer, øh, og vores lille stemme betyder ikke noget. Vi gør det alligevel, fordi vi føler en glød, en glæde ved at gøre det. Øh, hvis vi tager klimaet, så er det samme problemstilling. Vi tænker alle sammen, at jeg kan da godt lige tage to-tre rejser til Thailand. Det går klimaet vel ikke under af. Øh, men pointen er, at hvis vi alle sammen gør sådan, så går det jo galt. Hvis vi alle sammen begynder at tænke, at jeg vil leve ordentligt i forhold til klimaet, så kan vi føle glæden ved at gøre det, og vi kan håbe, at andre agerer på samme måde og starte noget på den måde. Så hvis vi tager den kandianske form for tankegang, at man skal tænke selv, og man skal tænke på andre, så kan det være starten på, hvordan vi for eksempel begynder at bygge nogle, nogle netværk op, som vi selv øh, er herover. Vi siger, at vi vil gerne gøre noget, som vi vil være glade for, hvis alle andre gjorde. Og hvad er et bedre eksempel på det, end at bygge et netværk, hvor brugerne selv har rådighed over data, hvor man ikke sælger ud af sit personlige liv, men skaber en måde at dele livet med hinanden på, som er konstruktiv og som, som, som ved, øh, øh, ved en, en orden på samfundets civilsamfund civil og, og civile relationer, som ikke sælger det hele ud til nogen, som betaler penge for det og laver reklame på det. Så man kan sige, at det, som kan fortælle os med nogle århundreders forsinkelse, det er, at vi kan sagtens selv gøre det, vi kan sagtens selv gå, vi kan sagtens selv i virkeligheden tilbageerobre de produktionsmidler og distributionsmidler, som skal til for, at vi får et godt liv. Det kan vi sagtens gøre. Vi skal bare tage os sammen. Dem, som har taget det fra os, Facebook, Google osv., de er ikke nødvendigvis onde. Mange af dem er bestemt ikke onde, men de er bare blevet løbet over ende af den der stigende Grænsenødet, den der increasing returns-mekanisme, de bliver så store nu, så de ikke ved, hvad de skal gøre. Og det eneste, vi kan gøre, er, at vi kan, slå i, vi kan, vi kan sige, fint, så tager vi den tilbage. Vi kan selv, og nu rykker vi på at gøre det, sådan så øh, vi, vi får skabt de netværk, vi har brug for. Og nøglen til, alt, at alt det kan lykkes, det er selvfølgelig bibliotekerne og bibliotekarerne og bibliotekspolitikerne. Så jeg er glad for at få lejlighed til at tale tidligt på dagen, sådan så I ved, hvad I skal bruge resten af dagen til. Det er bare at komme i gang. Tak for opmærksomheden.